Kasper, hvad er egentlig sådan dit mest sådan, ja, hvad skal man næsten kalde det, sådan barnlige tiltag til, når du sådan sætter dig og skal se en film? Hvad motiverer dig til at se noget, der ikke er voksenindhold egentlig? Det er et godt spørgsmål. Altså, jeg kan jo rigtig godt lide tilgangen til barnlighed og barnagtighed, hvilket jeg nok egentlig vil tro er to forskellige ting, som der kommer til udtryk i en bog, der hedder Den Lille Prins. Ja. Det er en meget bekendt fransk forfatter, hvis navn jeg ikke vil give mig i kast med at prøve at udtale. men Den Lille Prins, som jo er en børnebog, som udkom, tror jeg vist nok faktisk enten under eller lige efter 2. verdenskrig, hvilket er lidt apropos i forhold til det vi skal snakke om i dag faktisk. Men det er en børnebog, som lidt har det ærne at fortælle børn, at det er jer der ved hvordan den her verden hænger sammen. Voksne mennesker fatter ikke en dyt, og de er kedelige og beskæftiger sig ikke med andet end tal. Og jeg tror det er sådan en tanke omkring voksenlivet, som jeg godt kan relatere til. Så jeg tror når verden på en eller anden måde bliver for farveløs, hvis man skal lyde sådan rigtig melodramatisk, så kan jeg godt lide at se noget som er lavet ud fra et mere barnagtigt perspektiv, eller prøve at vække et lidt mere barnagtigt perspektiv på verden, fordi jeg har lidt en overbevisning om, at det er en mere nysgerrig tilgang til verden også. Ja. Wow, jeg havde ikke forventet, at der ville komme et så dybt reflekteret svar ud af det spørgsmål. Men det er jo også, men du har ret i, ja, der er jo et eller andet i voksen, fordi det er jo sådan, ja, hvor mange timers søvn skal jeg have, hvor mange timer er der til at være færdig med arbejde, hvor mange skiver rugbrød er der tilbage i køleskabet, hvor mange penge er der på konto, altså du har over. Der er jo noget sjovt i det der med, at man som voksen tænker alle de tal. Ja. Det er der faktisk noget sjovt i. Hvordan har du så med, når de her film, der er lavet primært til et yngre publikum, de så egentlig faktisk takler nogle ret tunge emner? Hvad kommer vi så ud i? Ja, det synes jeg, der er fedt. Og det er faktisk sjovt, du spørger om det i relation til en anden episode, vi også skal optage i dag. Fordi jeg kan godt lide, at det sætter på en eller anden måde en tillid til publikummet. For jeg tror, at man har meget tendens til at tænke, at børn ikke forstår verden. Og det har vi jo afsløret, at det er jeg jo grundlæggende uenig i. Så jeg kan godt lide, at man på en eller anden måde har den tillid til sit publikum, selvom det publikum er børn, til at man har tilliden til, at de forstår det her. De har deres egen oplevelse og deres egen erfaringsverden, så at sige. Og den er lige så værdifuld, som den også voksne har. Ja, så kan vi næsten begynde at snakke den her analytiske cirkel og den her analytiske spiral, men det er ikke det, vi skal snakke så meget om i dag, fordi velkommen til Mediebåden, et semistrukturelt podcast, der dykker dybt i underholdningsmedier. I Skive-studiet i dag, han er bange for at miste sine evner, og bliver ked af det, selvom det var. Han burde være glad, når han endelig har fået en ven. Kasper Møller Jensen. Og undertegnet Christian Spilling Pedersen, manden der skruer, bygger og designer fly til imperiet, men det ved man først til sidst egentlig, at det faktisk ikke er så skide godt et formål, man arbejder for. Wow, Christian. Jeg vil gerne vide, hvad det er for en krig, du bygger fly til. Og til den observante lytter, der måske forstod både den lille introsnak her først, og måske også de referencer, som jeg brugte til Kasper og jeg i dag, så skal vi faktisk i dag snakke om magien ved Ghibli-film. Altså vi skal snakke om nogle af de film, eller vi skal snakke om Studio Ghibli sådan i, hvad er Studio Ghibli egentlig, og hvem er en af genierne bag det, og så snakke lidt om de film, og hvad det er, det egentlig kan, og hvordan og hvorledes vores egen introduktion og forståelse af den har været. Ja, lige præcis. Og nok også særdeleshed, hvad det kan, som andre lignende studier, mere lokale lignende studier, hvad jeg lige vil sige, ikke kan. Ja.
ja, det er sådan lidt øst-vest skil, hvis man skal kalde det det, eller ja. Ja, på en eller anden måde. Så, ja, lige præcis. Så, men Kasper, hvordan har du det med, at jeg selvfølgelig har taget udgangspunkt i din nok yndlings Ghibli-film til dig i dag? Jamen, det er jeg faktisk meget glad for. Jeg er meget glad for sammenligningen. Fordi jeg føler på en eller anden måde, at Kiki fra... er det Heksen Kiki, den film hedder på dansk, tror jeg? Kiki, den lille heksen Kiki. Ja. Allerbedst kendt under den engelske titel Kiki's Delivery Service. Kiki, den lille heks. Ja, Kiki, den lille heks. Jeg føler jo på mange måder, at hun er en karakter, som alle bør se op til. Fordi hvis man kan snakke om en entreprenant, omstillingsparat type, der kan overkomme alle udfordringer, så er det sgu Kiki, den lille heks. Ja, spontanitetens mester uden at tænke over konsekvenser. Ja, lige præcis. På mange måder Ghiblis, hvis der var en Ghibli-karakter, der kunne vinde en omgang Løvens Hule, så var det Kiki. Helt bestemt. Med måde hun lige starter en forretning på, ja. Ja, og jeg har forberedt mig, det vil være sådan at sige, fordi nu har jeg haft købt den for det er snart over 2 år siden jeg købte den her, men jeg har til dagen anledning fundet min Totoro-pin frem. Ja, du viste mig den godt, inden vi begyndte at optage. Ja, lille fin Totoro, så rund og stor og bredsmiler, som man plejer at være med en med det er fra scenen der, hvor han står med bladet som paraply, og så siger vi skal den vej. Ja. Så, men skal vi lige prøve at sætte rammen først for Studio Ghibli. Hvem, hvad, hvor, hvorfor, hvordan. Ja, hvad er Studio Ghibli for dem, der ikke ved det? Ja, og Studio Ghibli er for nogle lægmandstermer anset som værende den japanske pendant eller pendant til Disney Pixar. Med mest af Disney i forhold til traditionel animation. Ja. Og ja, traditionel animation, jo, Ghibli er selvfølgelig stiliseret som anime, hvor at det andet, det blev kaldt for klassisk vestlig animation. Men Ghibli er jo helt tilbage, siger vi. Vi har jo snakket om, at Disney er jo næsten lige fyldt 100 år, for ikke så længe siden. Hvor at Ghibli først blev til i 1985, sådan officielt. De udgav deres første film i 84, men er egentlig sat til at være startet i 85 først, med hovedkontor i Tokyo. Ja. Og det er jo så ja, Hayao Miyazaki og Isao Takahata, der ligesom er dem, der står bag det hele her. Og er de to hovedkræfter bag det. Og jamen, de to, de startede jo i et andet studie, hvor det endte med at finde ud af, at de kunne arbejde rigtig godt sammen. Og Miyazaki er jo sådan en ihærdig mand. Og nu er de jo så de er så blevet gift siden da. Fedt. så lille hyggelig historie der omkring det. Ja. Men hvis vi allerede skal tage den første kobling, så var det jo originalt faktisk Disney, der havde distributionsrettighederne til Ghibli-film. Yes. Tilbage i 96. Hvor det så også var, at de fik taget nogle af de tidligere film, der blev lavet, og fik endelig dobbet dem professionelt, og fik sendt dem ud i vælten og sådan noget der. Så det var faktisk sådan, hvis vi lige skal pause lidt der, så kan vi egentlig allerede der sige, at det var først 10 år efter, at Ghibli startede, rundt regnet 10 år efter, at Ghibli startede, at vi egentlig fik filmene i Vesten. Men nogle af dem, ja. Altså, det er jo, der var et par enkelte af de første, de release selv, men de ramte bare ikke rigtig igennem. Men at der lige står, at in association with Disney,
på ting, Okay. så plejer folk i Vesten at være lidt mere villige til at sige ja jo. Ja. Jeg tror, den første film, de udgav der i 84. Ja. Nesuke fra Vindens Dal hed den første. Ja. Og det grund til, at jeg siger det så sjovt, det er, fordi det staves N-A-U-S-I-C-A-E. Ja. Lige præcis. Så men der havde været sådan lidt on and off med, at det var ikke så skide fantastisk, men der gik vel at mærke 10 år, før de rigtigt kom tilbage på det vestlige marked med at udgive deres film. For det var først i 96, hvor de så fik udgivet flere af de gamle, og så et år før Prinsesse Mononoke. Ja. Fantastisk film. Og jeg ved ikke, om du vidste det, men Ghibli har faktisk egentlig også fået et museum nu i Japan. Eller nu og nu. Det tror jeg der siden Ja. 1900'erne. Det tror jeg faktisk godt, jeg vidste. Det tror jeg, der vil være en fantastisk oplevelse at besøge det museum. Det tror jeg også. Det må helt klart stå på listen, hvis der man skulle til Japan. Ja. Det bliver omgivet af de der Miyazaki-universer. Lige præcis. Det kunne være så fantastisk. Det var mega fedt. Ja. Hold nu kæft. Nå. Men det er sådan lidt kort om... Jamen, skal vi så lige kort vende manden ham selv? Ja. Den kære Miyazaki. Ja. Fordi at Miyazaki er jo egentlig faktisk er søn af manden, der var director for Miyazaki Airplanes, altså nogen, der faktisk lavede Zero Fighter Airplanes for den japanske regering. Ja. Så det er jo det, og derfor har Miyazaki altid haft en stor kærlighed for fly, og for at flyve, og for at være en del af det. Hvilket på sin vis lidt kommer til udtryk i stort set samtlige film, med der som minimum er en eller anden karakter, der er besat af fly, eller det med at flyve. Ja, enten det, eller også bare, at der er vildt mange fly i hans film. Præcis. Lige præcis. Det er sådan lidt forskelligt, om det er det ene eller det andet, men der er altid et eller andet, der flyver. Ja, og jeg synes faktisk, at det var... Og det er helt vildt sjovt. Ja, jeg blev meget overrasket, da du fortalte mig det, inden vi begyndte at optage, fordi det får bare så mange af motiverne i Miyazakis film til at give fuldstændig mening. at han ligesom har fået den der besættelse af at flyve ind med blodet på den måde. Det siger ret meget, synes jeg. Ja, fordi manden har jo også bebudet, det er bare et fast motiv hos ham altid, med et eller andet, med vinger, et eller andet, der flyver, et eller andet æstetisk i den forstand. Ja, helt hen også, til hans nyeste film, Drengen og Hejren, hvor fugle præcis er et meget stort motiv. Ja, lige præcis. Ja. Og det giver også god mening i forhold til, at der også er, måske ikke alle, men flere af hans film, eller flere af de her Ghibli-film, der har noget engineering, der har et eller andet sådan mekanisk maskine, et eller andet i større eller mindre udstræk. For eksempel Howl's Moving Castle, hele det levende slot i princippet. Ja. Den er et stort stykke ingeniørarbejde. Præcis. Præcis, og det er jo helt vildt, at det er der, den ligesom sådan rammer, og det er mega fedt. Men manden, han har også bebudet mere end en gang, at han vil stoppe. Ja. Og så har han lige lavet en film mere. Og så vil han stoppe, og så laver han lige en film mere. Og så vil han stoppe, og så laver han lige en film mere. Hvis man kan snakke om motiver i hans film,
så er det at gå på pension et motiv i Miyazakis eget liv. Det har han delt med sagt mange gange, at nu er det hans sidste film, men så kan han alligevel ikke lige dy sig fra at skulle lave en film til. Nej. Og han har jo også sagt det nu her, at den seneste film, Drengen og Hejren, bliver den sidste film, han kommer til at lave med Ghibli. Så det må vi jo se, hvor lang tid der så går, indtil han kommer til at lave en film til, ikke? Jo, altså han har jo sagt det siden 2013. Sådan rundt, eller før det faktisk så. Ja, men han bebød jo, at filmen, som blev udgivet i 2013, som er When the Wind Rises, eller på dansk, Når vinden rejser sig, at det var hans sidste. Og nu er vi efterhånden hvor mange film er vi efterhånden ved at være henne? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Ja, 4 film og 10 år efter, sådan cirka. Ja. Med den seneste med Drengen og Hejren, der udkom i 23. Ja, og for nyligt er kommet på Netflix i den måned, vi optager i lige nu. Ja. Så ja, det er et sjovt forhold, han har til det, fordi jamen, alting, og det er jo også, det kan man så også snakke om i flere af filmene, med at det faktisk egentlig konstant er den her, det er en konstant transformation, og så kan vi snakke om, jamen er det klassisk hero journey, eller hvad er det egentlig, eller hvad er det for en type aktantmodel, vi arbejder med i hans film. Der er konstant den her sådan evolution af karakteren i hans film, hvor man faktisk, synes jeg, oplever i hans film, at man faktisk godt kan mærke, når filmen er slut. Det er ikke den samme karakter, som vi startede med. Ligesom man kan i mange andre vestlige film. Nu har vi snakket rigtig meget. Vi har tidligere snakket Disney, og jo, de har også noget udvikling, men de er fortsat den samme person. Ja. De lærer måske bare en lille lektie, eller bliver lidt mere moden et sted. Det synes jeg, der er rigtig sjovt sagt. Virkelig, man kan se det tydeligt. Ja, det synes jeg, der er rigtig spændende, at du siger det, fordi jeg tror, du har ret. Men det får mig sådan til at tænke på, jeg tror, hvor vi er vant til her i Vesten, at tænke meget sådan, jeg tror, enhver, der har haft et dansk i folkeskolen, har hørt det der hjem ude hjemme udtryk, ikke? Yes. Og jeg tror, det kan nok også godt beskrive en typisk Ghibli-film, men jeg tror, det får en lidt anden betydning. Fordi der er altid et element af, at man er et sted. Jeg har lyst til at tage, Kikis Delivery Service som eksemplet, ikke? Fordi den film starter jo med, at hun bliver, jeg tror nok det er 13 år gammel eller et eller andet, hovedkarakteren i den film. Ja. Og så skal man begive sig ud i, det er sådan en heksetradition, at så skal man begive sig ud i verden og uddanne sig som heks, ved at tage til en fremmed by og være den bys heks. Og der er jo virkelig et element af, at hun tager hjemmefra, og så er hun ude, så at sige, i en ny by. Og så kommer hun på en eller anden måde også hjem igen, men det er ikke det samme hjem. Hun gør på en eller anden måde det nye ude til sit hjem, hvis det giver mening. Og det tror jeg, det er et lidt andet spin, som vi ikke nødvendigvis er vant til at se. Fordi i eksempelvis den er meget film. anderledes. Præcis. Fordi den er nemlig meget anderledes der med, at det er, at man går fra en tryg base til noget usikkert. Man gør det usikre sikkert. Og det er jo også med Chihiro Hexen, altså Spirited Away, der er det også meget, at der starter de med, de er jo ved at flytte et sted hen. Så der er de faktisk på vej til det nye hjem, men tager sådan en kæmpe omvej ind i the spirit world, uden at det er at hvor Chihiro stille og roligt finder sig til rette i det, men det bliver aldrig rigtig trygt, og hun er stadigvæk til sidst i filmen usikker og ikke hjemme endnu, så at sige. Men hun har taget noget med sig og blevet en anderledes person. Og jeg føler, at det er sådan et helt, det er faktisk noget, jeg slet ikke har tænkt på før, men det slår mig faktisk som en virkelig stor del af det, fordi det er jo sådan en helt anden måde at se på sådan personlig udvikling og livsprogression på, ikke? Fordi jeg tror, hvor vi i Vesten er vant til at vi skal ligesom blive i det trygge på en eller anden måde, så føler jeg, at Ghibli-fortællingerne, de opfordrer meget mere til, at man udforsker noget nyt og udvikler sig, sammenlignet med de historier og fortællinger, som
vi kender fra Disney-film eksempelvis, som jo nok er det største sammenligningspunkt, vi har her i Vesten, ikke? Det er jo i hvert fald den klassiske, den mest simple sammenligning, der er, at alle har set minimum 2 Disney-film, vil jeg gætte på, når vi ligger inden for vores aldersgruppe. Ja. Og nok også flere egentlig. Men alle har i hvert fald minimum har et referencepunkt til Disney, når vi ligger i vores alder. Så har alle et referencepunkt til Disney. Og jeg synes, der er flere, der begynder at få referencepunkter ind til Ghibli, eller alle, hvis man så lige pludselig nævner en Ghibli-film, så nå ja, den kan jeg godt huske, jeg så. Men jeg ved ikke, om det bare er i Danmark, eller det handler om det er, hvilke omgangskredse man er i. Men kommer jeg uden for min vennegruppe af, udover dig, og så nogle andre af dem, som der er sådan også smånørdet og lidt sådan semi-weeps, så er der ikke ret mange, der sådan lige kan sætte ord på Ghibli. Når man nævner Studio Ghibli, så hvad? Og så nævner man så et par film, og så jo, den har jeg set. Ja, eller man viser dem et billede af enten No Face eller Totoro, som nok er 2 af de mest ikoniske karakterer i Ghibli-universet, ikke? Og så ved de godt, 100%. Hvad det handler om. Ja. Men det er egentlig sjovt, du siger det der med, at det vinder lidt mere indpas, fordi jeg har to kollegaer, der hvor jeg arbejder, som er forholdsvis store Ghibli-fans. Og jeg tror, de falder lidt ind i de kategorier, som de fleste Ghibli-fans passer ind i. Fordi den ene er Ghibli-fan i kraft i, at hun er kæmpe filmnørd. Altså generelt mega filmnørd. Ja. På sådan en lidt sådan highbrow-agtig måde. Hun er også fotograf det sted, jeg arbejder og sådan noget. Så det er sådan den vinkel, hun har til at kunne lide Ghibli. Fordi hun har en generel værdsættelse af film. Ja, lige præcis. Og så har jeg en anden kollega, som tror jeg falder ind i den der kategori af mennesker, der godt kan lide Ghibli, fordi de generelt har eller fordi de generelt er fan af japansk animation. Ja. Og jeg tror, det er lidt de sådan meget grovkornet, de 2 kategorier, som Ghibli-fans ligesom kan falde ind i. Ja, med Ghibli-fans i Vesten i hvert fald, ja. Så er det meget den der sådan, det er enten så, at du er hyper-filmnørd, eller så er du tenderende til weep. Ja, lige præcis. Og det er lidt, er det sådan lidt, ja, det er jo 100% de 2 troper, der nok ligger i det. Der kan også godt være nogen, som ligger sådan ind midt imellem, fordi så har de måske set 1 af filmene, eller 2 af filmene, og jeg har aldrig nogensinde vidst, at det har været det, man stadigvæk synes, de er gode jo. Men der de så kommer til bevidsthed om, at hvad det egentlig er, eller hvem det egentlig er, der har lavet det. Ja. Nå, det var jo sådan en tangent. Ja, men den her tangent fører egentlig meget godt videre til, når vi snakker om, hvordan man er blevet introduceret, og hvor man kender det fra, og alle de ting. Så Kasper, den første Ghibli-film, du så, og du behøver ikke give mig årstallet, men hvor gammel var du der, sådan cirka, da du så den første film? Det var da vi gik på universitetet. Okay. Så relativt sent i din filmkarriere. Ja, bestemt. Den første Ghibli-film, jeg så, det var Kiki's Delivery Service. Okay. Og jeg har været i min start 20'er, måske 23, 24, ikke senere end det, måske 22, men sådan lige start 20'erne. Var jeg, da jeg så min første Ghibli-film, og det var som sagt Kiki's Delivery Service, og jeg forelskede mig fuldstændig i alt ved det. Men jeg vil så sige, Kiki's Delivery Service var den helt rigtige film for mig at starte med. Den film, den taler bare til mit hjerte, som næsten ingen film nogensinde har gjort før. Ja, men hvordan blev du så introduceret til det, og hvorfor lige den? Det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg tror faktisk, at det var fordi, at enten, sådan som jeg husker det,
så der kan kun næsten have været 2 indgangsvinkler for mig. Og den ene indgangsvinkel, det kan enten have været gennem nogen inden for, du ved, sådan, de folk, jeg følger på internettet inden for bogverdenen, der har snakket om nogle af de bøger, som Ghibli-filmene er baseret over. Og der kan det jo godt ske, at jeg har hørt nogen snakke om bogen Kiki's Delivery Service. Ja. Eller også så har det været inden for, eller så har broen været David Lynch, simpelthen. Det tror jeg faktisk også godt kan have været. Altså, at der er nogen inden for den verden, der har lavet et meme, eller nævnt på en eller anden måde Miyazaki, fordi de to bliver ofte sammenlignet, fordi de er de her to, som karakterer, der minder de meget om hinanden, forstået på den måde, at de her to meget finurlige mennesker, der går i det samme tøj hele tiden, og laver nogle, altså, de virker sådan meget happy-go-lucky på overfladen, når man ser dem som mennesker, men så laver de faktisk nogle film, som, når alt kommer til alt, faktisk er ret mørke. Ja, absolut. Så på den måde, der minder de lidt om hinanden som karakterer, de to filminstruktører. Så jeg tror, det har været, måske været de to parallelbaner, der har ført mig til at udforske Studio Ghibli. Ja, så har det så været en af dem, der så har sandsynligvis specifikt nævnt den, altså Kiki's Delivery Service, som så blev, okay, det er nemt, vi starter med og prøver. Ja. Men det er jo egentlig en sjov observation, men det er egentlig en sjov observation, du også kommer med der. Igen, og det bliver jo tangenten på tangenten, som altid. med Miyazaki og Lynch. Ja. Med at hvor Lynch's ting er jo oftest, jeg vil ikke sige mørke, men de er i hvert fald ikke de er i hvert fald en eller anden form for mørk grå altid i meget af det han laver. Hvor Miyazaki jo med alle Ghibli-filmene på overfladen, der er det jo lyse, lette, relativt tilgængelige film. Når man anskuer det på overfladen, når man ser art direction, tegnestilen og alt det her. Men selv både Spirit Away, House Moving Castle, Kiki's Delivery Service, der er nogle underliggende, lidt mørkere og temaer deri. Ja. Altså ikke mørk som i dyster og dystopisk, men mørk som i nogle lidt tungere, nogle lidt mere lad os sige det på en sjov måde, lidt mere bastante emner, der ligger i dem, altså, det kan vi lige dykke lidt ned i. Jeg vil jo gå så langt som at sige, at mange af Miyazakis film, når alt kommer til alt, kan koges ned til at handle om én ting, og det er verdensundergang. om det enten er på grund af vores kære jord kommer til at opleve et økologisk nedbrud, eller fordi at vi fuldstændig ødelægger den ved krig. Altså det er meget bekendt de temaer Miyazaki beskæftiger sig med. Altså hvis du ser på filmen som Prinsesse Mononoke, eller House Moving Castle, eller Når vinden rejser sig, eller det er så ikke en Miyazaki film, men Ildfluernes grav. Altså i Ildfluernes grav, der ser du vitterligt en dreng begrave sin lillesøster, fordi hun døde på grund af udsultning efter 2. verdenskrig. Altså hans film er vildt mørke, hvis du faktisk tænker over det. Præcis. Og det er så, og det er igen der vi vender tilbage til det der med, at man skal have lidt tiltro til sit publikum, fordi jeg føler at der er så få, vi er slet ikke vant til i Vesten, at den slags tema bliver behandlet på børneniveau. særligt ikke når vi snakker nyere, og hvis det er vi så tager tegnefilms animationsmediet, så er det først dem der sådan er lavet til, skal vi sige, teenager eller til voksne, så som Rick and Morty, Bob's Burgers og sådan noget. Så er vi først deroppe, hvor at når du ser altså anime, om det er Miyazakis film, eller om det er et andet anime-studie, eller for den sags skyld Pokémon, så er det nogle ret tunge ting, der engang imellem bliver diskuteret. Altså jeg kan stadig komme til at græde, hvor jeg tænker på, at Ashes Charmander var ved at dø, fordi den var ved at blæse væk i regnen.
Nå, Ja. altså, det vil du vil jo ikke se. Altså, det er jo, lad os tage eksempler. Vi ser jo ikke Bambis mor blive skudt. Nej. Men vi ser Charmander, der er lige ved at dø. Ja, og igen, i Ildfluernes grav, der ser du hovedkarakteren vitterligt begrave sin lillesøster, fordi hun er død af udsultning. Ja. Altså, jeg var ved at græde, da jeg så den film for nyligt. Altså, det er en af de voldsomste film, jeg nogensinde har set i mit liv. Og jeg synes, det er sjovt, du nævner de der med eksempelvis Rick and Morty, fordi at det synes jeg er en langt mere nihilistisk måde at behandle de der mørke temaer på. Fordi jeg tror, Miyazaki, igen, Ildfluernes grav er ikke instrueret af Miyazaki, den er instrueret af en anden, men jeg føler, at Miyazaki har en langt mere håbefuld tilgang til de der ting. Altså, det der med, at vi skal lære af det her, og vi skal lære at finde empati i de fejl, vi som menneskelighed har begået tidligere. Ja. Ildfluernes grav, det er så Takahata, der lavede den. Ja. Men ja, they are intertwined, de to. Ja, lige præcis. Ja, det er stadigvæk en Ghibli-film. Præcis. Så den har på sin vis stadigvæk Miyazakis underskrift på sig, ikke? Lige præcis, der er noget af det, der hænger sammen. Men du har helt ret. Jeg så på et tidspunkt for at lige tage det her videre med hvordan man behandler tingene. Jeg så et video-essay af nogen, der hedder Wisecrack på YouTube, der netop snakker omkring nihilismen i animationsserier til voksne fra Vesten, med det specifikke eksempel med Rick and Morty og BoJack Horseman, hvis du har set den. Ja. Ja, jeg har set hele Rick and Morty, og jeg har set lidt af BoJack Horseman. Ja, hvor de snakker omkring nihilismen, og hvordan de behandler nihilismen, men på to vidt forskellige måder, hvor at BoJack Horseman er den her sådan, særligt når du kommer ind i de senere sæsoner, den her personlige, negative, dysfunktionelle nihilisme, hvor at alting er skidt, og det er mig, det er galt med, og hele verden er mod mig-agtigt. Hvor at Rick and Morty tager den, og det er sygt at sige omkring nihilisme, men tager den positive del af nihilisme, som er den der sådan kosmiske nihilisme, med at alting er det ligegyldigt, så jeg lige skal bare do shit. Hvor der er 100% ret i, at der er en større tråd i at vise, der er mere agens hos karaktererne i Ghiblis film, hvilket er synes jeg, et gennemgående tema med, at hovedkaraktererne altid har 100% agens. Ja, det er meget god pointe. Men de har masser af agens selv. Det er ikke ligesom også man typisk nogle gange ser i mange vestlige film. Dårligt eksempel, men i Shrek, for at komme med noget, der er meme-worthy, Shrek kommer jo ingen vejen uden Donkey. Nej. Så det er sådan lidt, der er der altid sådan det, at man skal have den bedste ven med, man skal have hjælper, men man skal have det ene eller andet, der træder fjerde. Men også, igen, og det er jo måske den vestlige del, med at man prøver at samle noget community i folk, også for den så skyld en anden ting, vi har snakket om, Harry Potter. Harry vil ingen vegne have kommet uden Ron og Hermione. Eller Ron og Hermione. Men hvor at i Spirited Away, jo, Chihiro får hjælp, men Chihiro har selv agens i hvem, hvordan og hvorfor. Kiki får også hjælp, men har selv agens til at spørge, og har selv agens til at tage teten. Ja. Altså, jeg synes, det I hvert fald når man min tænker over det. Ja, men det er også, når man tænker over det. Kikis Delivery Service er historien om en 13-årig pige, der flytter hjemmefra og starter sin egen budbringerforretning. Præcis. Altså, hvor meget agens er der ikke lige over det? Det er jo helt vanvittigt. Ja, lige præcis. Og det, der gør det specielt, er jo netop også det der med, at det er børn, der har agens over deres eget liv. Lige præcis. Det synes jeg, der gør det meget særligt. Det er jo nemlig det, der er i stort set dem alle sammen. Det er jo til den yngre ende. Ikke altid, men for eksempel House Moving Castle og When the Wind Rises og nogle af de andre. Der er lidt ældre, men det er oftest yngre. Det behøver ikke være børn, men oftest yngre folk, der viser, hvor meget agens de har. Men jeg har faktisk, fordi nu føler jeg lidt, at vi kommer ind på det der med,
om Ghibli overhovedet kan kaldes børnefilm. Og der har jeg faktisk lidt et spørgsmål til dig. Ja. Fordi jeg nævnte det her med, at jeg har den her kollega, som godt kan lide Studio Ghibli. Og der snakker jeg om hende der også er generelt filmnørd. Yes. Og jeg snakkede med hende om Ghibli-filmene. Og jeg kan ikke huske, hvad det var, mit oprindelige udsagn egentlig var. Men jeg fik sagt et eller andet om Ghibli-filmene, der antog, at det netop var børnefilm. Og der kiggede hun bare på mig, og jeg kunne sådan se, hun tænkte lidt. Og så sagde hun, Kasper, synes du virkelig, det er børnefilm? Altså hun udfordrede mig virkelig på den der idé med, at Ghibli overhovedet er til børn. Og jeg ved ikke, om det sætter nogle tanker i gang hos dig også, når jeg siger det. Også i relation til det med, at det jo egentlig behandler ret voksne temaer. Ja. Men jeg tror, mit modsvar nok vil være, at det handler simpelthen om vores forståelse i Vesten i forhold til disneyficering af, hvad er en børnefilm, og hvad er ikke en børnefilm. Fordi nogle Disney-film, dem er der stadigvæk ting og emner i for voksne. Hvor at jeg vil jo sige, at det som vi vil kalde for en børnefilm, eller det som, når vi importerer det, fordi vi skal også bare se på aldersrating, de er rated til, at børn må se de fleste af dem, lige med undtagelse af When the Wind Rises, fordi den er vist sat til 12 år, tror jeg vist. Ja. Men også alle de andre, de ligger de der 7-10. Hvor at det er jo den aldersrating, der er blevet givet til dem, men hvor jeg måske mere ser, at der har man mere tænkt over, at det skal være en film for hele familien, altså både hvor mor, far og barn kan komme ud med noget på den anden side, der er brugbart. Og en anden måde at se underholdning på til folk i alle aldre, der kan presse nogle ting. Så ja, jeg vil stadigvæk sige, at det i og for sig er underholdning til børn, men jeg vil så også vente om at sige, at jeg tror mere, at det skal ses som en familieting, altså en fælles ting. Ja. Med den måde, det simpelthen er lavet på. Det synes jeg er en god pointe. Jeg tror generelt, at så er mit take på det, at hvis Den Lille Prins er en børnebog, så kan Studio Ghibli-filmen også godt være børnefilm. Ja, lige præcis. De to okkuperer virkelig det samme sted i min hjerne. Det må jeg bare indrømme. Ja. Men det var jo en lang tangent på at høre, hvor du landede henne fra, da du skulle starte med at se Ghibli. Ja. Jeg havde... Vil du også svare på det spørgsmål? for lige at have krøllen med, ja. Jeg så min første Ghibli-film, da jeg var noget yngre, og en lidt anden film. Jeg så nemlig Spirited Away, eller Chihiro og Heksene, som den første. Og det var der omkring, hvor den udkom. Så det har været der 2007 eller et eller andet. 2001. Nå, ja, det er rigtigt, ja. Ja, så det havde været 2001, 2002 agtigt vil jeg mene, jeg så den. Fordi at, og nu er det sådan, nu bliver det rigtig, rigtig gammelt her. Fordi at jeg husker det nemlig som, at jeg var nede med mine forældre og lege den i Blockbuster, dengang det Blockbuster lå på Vesterbro inde i Aalborg. Ja. Hvor jeg så den første gang. Så der havde jeg været mellem 8 og 10 år gammel og sådan et eller andet, da jeg så den første gang. Og så røg Ghibli lidt ud af hovedet på mig i lang tid. Indtil det så var, at jeg så landte tilbage i, at da jeg så blev ældre, at det så blev en ting igen. Og jeg tror faktisk, den første film, hvor jeg så faktisk blev reintroduceret til Ghibli, det var, da jeg var til sådan noget japansk undervisning, fordi jeg skulle have noget at lave dengang, da jeg kom hjem fra Tyskland, og jeg ikke havde et arbejde. Så tager man selvfølgelig til japansk undervisning. Ja, det er jo klart. Ja. Hvor vi til afslutningen på kurset så When the Wind Rises. Ja. Og hvor den her sådan, og der var jeg 21.
hvor den så resonerede rigtig meget med mig, så faldt jeg så tilbage i hele det. Den talte til mig på en eller anden måde, fordi det var den her sådan på overfladen en film rettet mod et yngre publikum, men havde et rigtigt voksen tema, og det er så også en ting, der har slået mig efterfølgende. Det er jo faktisk, hvordan at When the Wind Rises i og for sig stikker lidt ved siden af resten af biblioteket for Ghibli, fordi der er altid et eller andet magisk, et eller andet et eller andet magisk, et eller andet dyr. Altså, Kikis Delivery Service, der er hekse i verden, og katte, man kan tale med. My Neighbor Totoro, der er fantastiske væsener og skabninger. Spirited Away, det er den spirituelle verden. Det levende slot, altså der er også igen der er masser af ting der, som egentlig ikke er realistiske i og for sig, men passer egentlig godt ind i sådan en fantasi sci-fi verden, hvor When the Wind Rises jo egentlig kun beskæftiger sig med rigtige mennesker i en rigtig problemstilling. Eller i flere rigtige problemstillinger. Nu er det noget tid siden jeg sidst så When the Wind Rises, men sådan som jeg husker den, så har hovedpersonen jo sådan en fantasiverden, så at sige, hvor der er, hvad fanden er han? Han er sådan en karakter, der bliver ved med at dukke op, hvor han ligesom fortæller ham om det at bygge et fly. Hvad fanden er det, han hedder? Er det ham, der er tysker? Det kan jeg ikke huske. På, eller hvad? Nej, jeg tror ikke, han er tysker. Nå, fordi der er nemlig en tysk karakter, han snakker en del med. Ja. Men der er sådan en fantasiverden, han lever i, som ligesom guider ham i forhold til, hvilke beslutninger han skal tage. Ja, men der synes jeg nemlig, at der viser filmen det jo meget tydeligt med, hvad der er i hans hoved, kontra hvad der egentlig er rigtigt, hvor at i de andre film, der er det mere sådan et sammenhængende univers. Jamen det er rigtigt. Ja, og det er der, det kan jeg godt følge. Der er sådan skillet. Men Spirited Away, som jo var den første, jeg så, som egentlig var den, men ja, for lige sådan, inden jeg lige går videre til, eller går tilbage, eller går 2 tangenter tilbage, så var lige en halv tangent videre. Ja, gør det. Men der med The Wind Rises, så blev jeg sådan, okay, hvor er den henne, og hvad er den fra? Sådan, hey, okay, det er en Ghibli-film. Hey, det er dem, som også har lavet Spirited Away. Hey, den kan jeg godt huske, den var fed. Nej, shit, der er jo hele det her katalog her. Ja. Så jeg tror, jeg falder nemlig ind i mellemkategorien, den som vi snakkede før om, med at jeg er 50% filmnørd, 50% weep i den her situation, når det kommer til Ghibli-film. Ja. Så det er sådan lidt den der sådan halv ting, når det kommer dertil. Så jeg begyndte jo faktisk også først at dyrke Ghibli i mine 20 år. Eller dyrke. Begyndte at interessere mig mere specifikt for, hvad der var Ghibli-film, og ikke var Ghibli-film i mine 20 år. Selvom jeg var blevet introduceret for det i en tidligere alder. Jeg tror for mig, der var det Ghibli, der fik mig til at udforske altså andet japansk animation. Det havde jeg ikke gjort, før jeg så Ghibli-filmene. Nej, du så aldrig Pokémon, gjorde du det? Og altså jo, de der meget, meget populære eksempler, som eksempelvis Pokémon, jo, dem havde jeg set. Ja. Men jeg havde aldrig nogensinde set de ting, fordi det var japansk animation, hvis det giver mening. Ja. Det er altid en ting, sådan sjovt sådan, jeg kan ikke lide anime, jeg kan ikke lide det der japanske noget der. Kan du lide Pokémon? Ja, jeg elsker Pokémon. Ja. Hvad med Dragon Ball? Ja, det var præcis. Også så fedt. Stop dig selv. Ja. Men jeg studsede også lidt over, at du nævnte... Ja, nej, fortsæt. Nej, det var bare sådan... Men noget af det fede med Spirited Away, som jeg tror også, som der var det, der egentlig gjorde det til sådan katalysatoren for, at mange blev eksponeret og introduceret til det sådan for mig og det kan jeg også mærke med min kæreste. Det var tit den første Ghibli-film, som folk fra
vores generation egentlig faktisk blev introduceret for og så og blev ramt af. Og også kongefilm at blive eksponeret for som det første, da den er lavpraktisk, dealer med nogle emner, og sjovt nok igen skal vi snakke om det der med børnefilm der, som decideret viser blod og vold. Ja. Og en kapitalismekritik på en eller anden måde, ikke? Absolut, kæmpe kapitalismekritik. Altså det der med, at Chihiros forældre spiser mad, de ikke har købt, og så bliver de til svin. Ja. Altså det er meget sådan hoved på sømmet billede, ikke? Ja, og de bliver ved med at spise det også, det her sådan, igen. Gluttony i det, ikke? Men Spirited Away har jo vundet 58 forskellige awards. Og lad os nu se blandt andet en Oscar. Yes. For Best Animated Feature. Og så har de vundet 117 andre ting. Academy of Science Fiction, Fantasy og Horror Films har også givet den Best Anime, og de var nomineret for bedste writer og bedste soundtrack og Annie Awards. Det er edderbroderer med. Nej. Må jeg introducere en ny tangent, som jeg synes er vigtig? Fordi du sagde lige bedste soundtrack. Ja. Vi kan simpelthen ikke snakke om Ghibli uden at snakke om Joe Hisashi også. Yes. Som er ham, der har lavet soundtracket til mange af Miyazakis film. Altså Miyazaki og Hisashi er lidt ligesom David Lynch og Angelo Badalamenti. Altså de to, de er bare et match made in heaven. Og man ved, at hvis Miyazaki har instrueret filmen, og Hisashi har lavet soundtracket, så ved du, at det er en banger. Altså skal vi også tage altså det er jo lidt sådan også Steven Spielberg, George Williams, Christopher Nolan og Hans Zimmer. Altså det er jo lidt altså det er samme vibes som der, fordi det er samme niveau de leverer, fordi når det kommer til sammensætningen af tegnet historiefortælling akkompagneret med musik, så tænker de to mere eller mindre ens. Og det er jo noget af det, altså der er jo ikke et eneste soundtrack eller et eneste sådan soundscape, skal vi bare kalde det, i nogen af filmene, der misser eller føler sig deassocieret eller et eller andet. Den rammer den rigtige note på hvert eneste beat til at fortælle dig. Altså musikken er med til at fortælle dig, hvordan du er, du skal have det. Og nogle gange også manglen på musik er med til at fortælle dig, hvordan du skal have det. Absolut. Og jeg synes også, at det der er med Joe Hisashi, er, at hans kompositioner, eller de soundtracks, han har lavet til filmen, er så varieret. Altså jeg synes, det er sådan lidt som om han genopfinder sig selv hver gang. Altså, det er ikke... Hvis vi eksempelvis tager en film... Han hiver ikke ned for samme hylde hver gang, som man kan beskylde John Williams for. Undskyld, altså jeg elsker John Williams soundtracks, det er slet ikke det. Men om det er Star Wars eller Indiana Jones, det er sgu nogle gange hip som det er lidt det samme. Ja. Men Joe Hisashi rammer en ny tangent hver gang, synes jeg. Altså han rammer men han rammer et nyt mode, han rammer en ny tanke, han rammer en ny følelse. Han kan finde ud af det. Men jeg synes også bare, at det er så tydeligt. Det er så tydeligt, at Hisashi han laver musikken til filmen. Altså hvis du eksempelvis tager en film som Kikis Delivery Service, som jo foregår i sådan en fantasiby, som man nok skal forestille sig lidt af Milano, du ved, en eller anden italiensk by. Og du har bare det der italienske over det soundtrack. Og så lytter du til en film som, lad os eksempelvis tage Spirited Away, som bare er langt mere, og den indkapsler bare langt mere det der sådan mystiske fantasy-univers, som den film og foregår i. Altså jeg synes, at han indkapsler det sted, filmen foregår i. Ja, lige præcis. Og også det samme med en lidt mindre kendt, som ikke rigtig snart, men Porco Rosso, som igen også skal forestille sig sådan at være sådan italiensk, fransk-agtigt et eller andet jo.
rammer han også mega godt, og When the Wind Rises mere nedtonet, men meget klassisk japansk på en eller anden måde. Det er så fantastisk, at han rammer noget nyt hver gang. Men det er også en ting, jeg faktisk sådan, du lige nævner der med både, når vi siger både på God of War, vi siger Kiki's Delivery Service, eller vi siger ja, hvad er det for en af dem, jeg tænker på også? House Moving Castle. Rigtig mange af de film ligger jo lidt mere over til, at det skal forestille, at det er et eller andet sted i Europa, og har lidt mere et europæisk islet. Både nogle gange, altså, det er stadigvæk den måde, han tegner det på, og gør det på med hvordan karaktererne ser ud, og verden omkring sig, bærer præg af, det stadigvæk er anime. Men det er med et meget mere vestligt islet, hvor så tager du Spirited Away eller When the Wind Rises, så kan du mere tydeligt se, okay, det her, det er meget mere japansk. Ja. Og det er sådan lidt en sjov ting, jeg også har observeret. Det er sådan, mange af hans fortællinger ligger sig lidt mere op til at skulle nogle gange lidt ligne, at det foregår i Europa. Men stadig med mange klassiske japanske ting og træk. Ja. For eksempel med Kiki's Delivery Service, det ligner jo, det godt kunne være i Europa, men de bukker stadigvæk, og brødet ind i bageren. Et af de der sådan, jeg ved ikke om du nogensinde har tænkt på det, men et af de der sådan helt store brød, der sådan puffer op, og så puffer hele vejen op, det er, når jeg ser det, det ligner jo klassisk chokopan, som det hedder, altså milk bread, det som man bruger til at lave pangoer. Og det der med, at hun siger, at hun laver risvælling, det vil man jo ikke, det er congee. Ja. Altså, der er nogle ting, der sådan stadigvæk holder det japansk, men meget af det trækker jo oftest derover. Ja, og når jeg sådan sidder lige og tænker sådan tangenten her, nu ødelægger jeg sikkert din tangent, men hold kæft, hvor er der mange, der ryger i de film. Ja. Egentlig, i samleje af det. Og det er jo også bare, men det er jo igen en ting, der ikke bliver som sådan gjort ned i Japan, men det er en stor ting i Japan. Men det er jo også en ting, Miyazaki og David Lynch har til fælles, det er deres kærlighed for tobak. Ja. og det er faktisk sjovt at nævne det der med cigaretterne, fordi jeg stussede over det, fordi i den nyeste Ghibli-film, Drengen og Hejren, der er en af de største konflikter, der er i denne film, det er, at de ikke kan få fat på cigaretter. Og de sætter en den her dreng, som er hovedkarakteren, han sådan dealer cigaretter mellem de her voksne mennesker. Og jeg tænker sådan, det vil aldrig nogensinde ske i en Disney-film i dag. Nej, det vil aldrig nogensinde ske i en animationsfilm, der er rettet til børn. Nej. Lavet i Vesten. Det vil aldrig ske. Nej. Og det synes jeg faktisk, der er fordi ret det tætteste, jeg kan komme til at tænke på det er det. Ja, fordi det tætteste, jeg kommer til at tænke på, hvor sådan noget det vil ske i, det er i Anders Mattesens film, altså Rejsen til Saturn og Terkel Knibe og sådan noget. Ja. Men det er jo også, ja, det er teenagefilm, det er noget andet. Men det er det eneste tidspunkt, hvor jeg sådan tænker, det kan ske på, det er aldrig nogensinde. Der er jo aldrig referencer til tobak, alkohol eller stoffer i nogen film, der er børnerettet eller associeret med Disney. Nej, ikke mig bekendt i hvert fald. Og så i samtlige Miyazakis film, der og imellem man har samlet Miyazakis film, der er både alkohol og tobak. Ja. Men det er rigtigt. Og jeg synes også, for at vende tilbage til det der med Europa versus Japan, at jeg synes egentlig, det er også noget, jeg selv har tænkt over. Altså, du er aldrig nogensinde i tvivl om, at nu ser vi Miyazakis forestilling af Firenze i Kiki's Delivery Service, eller nu er vi i jeg mener næsten lyst til, hold kæft, en stor vips, der flyver lige ud fra mit vindue. Det var fandme stor. Nå, anyways. At mit vindue er jo lukket, så der kan ikke komme ind. Det er altså noget. Ja. Men jeg tænker også på sådan en film som
når de så også foregår i Japan, som eksempelvis When the Wind Rises, at du vil godt mærke, at okay, nu er vi i Tyskland, eller nu er vi i England, eller whatever. Altså han han leger lidt med geografien på den måde, og hvordan man afbilleder Præcis. kultur på den måde. Ja, lige præcis. Jeg må også der med forskellen i udseendet på hovedkarakteren i When the Wind Rises, altså Jiro Horikoshi der, hvordan han ser ud, alle de andre japanere de ser ud, kontra ham der, den tyske militære forretningsmand der, hvordan han ser ud. Og netop også der, hvor de står og deler cigaretter, hvor de snakker omkring forskellen med smagen på tysk/europæiske cigaretter og japanske cigaretter. Ja, altså, og der kan man faktisk sådan animationsmæssigt tydeligt se en forskel på, hvordan de er tegnet. Men det er så også en helt fjerde ting med det. Hold efter en detaljegrad, der bliver gået ned i, når i samtlige af karaktererne, og i baggrundene, og i det hele. Ja, du tænker altså, karakterens historie og den slags. Karakterens historie, karakterens visuelle udtryk, baggrundens visuelle udtryk, altså alt det her. Jeg er sikker på, at Miyazaki har mappet og beskrevet, hvor samtlige sten skal sidde henne, hvad for en af dem, der skal være krakeleret, og hvordan der var ledes til samtlige af hans ting. Ja. Og hvor mange antal strå, der skal være i det her, og sådan noget. Altså, det er utroligt. Jamen, og det er måske den sidste tangent, vi kan snakke om, inden vi skal til at lukke ned. Altså, det er jo bare, hvor visuelt fantastisk flotte Ghiblis film er. Altså, hvordan... Hver film er et vibe. Ja, og også det der med, og det var virkelig noget, jeg tænkte over, da jeg så den nye film, Drengen og Hejren, at det er så tydeligt, at det er et studie, der bare har brugt de seneste 40-50 år på bare at forfine den kunst, der er animation. Og at de tager det som håndværk enormt seriøst. Altså, hvordan bevægelser bliver animeret, ansigtstræk, teksturer på ting. Altså, det er så... Altså, hvert et stillbillede i en Ghibli-film kunne være et kunstværk. Altså, det er næsten til det punkt, ikke? Jamen, det kunne være en plakat, du kunne hænge op. Ja. Til hver en tid. Ja. Til hver en tid. Hver en baggrund. Hver en lille detalje. Jamen, det er også lidt... Og nu, når vi snakker om... Både i stort set alle film, som når man ser klassisk, hvis man skulle tegne et gulv i en vestlig film, så ville det altid være pænt og ordentligt, medmindre det var et spooky mansion, hvor alt det var i stykker. Ja. Men når man sidder, jeg ved ikke hvorfor, om det bare er mig, der har en eller anden syg OCD-ting, eller er så absurd, har et eller andet autismetræk i form af, at jeg bare zoomer så meget ned på detaljerne. Men hvis man ser på samtlige de gulve, der bliver repræsenteret, der er altid et eller andet, der lige er lidt skævt, og der er lige et hul her, der er lidt der er tænkt over samtlige detaljer. Ja. Hvilket forbløffer mig hver gang. Ja. Og det tror jeg også, at der handler om, at Studio Ghibli-filmene, i modsætning til Disney, de beskæftiger sig med, altså undskyld mit fransk, fucking almindelige familier, langt det meste af tiden. Ja. Altså almindelige mennesker, så kan det godt være, at de oplever noget urealistisk. Men det er måske der, vi hopper over i det der med magisk realisme som genre, ikke? Altså det er rodfæstet i virkeligheden, hvor der så bliver introduceret nogle magiske elementer, som i mange af filmene bliver taget for givet. Der er selvfølgelig også undtagelser til den regel, men mange af filmene handler om helt almindelige mennesker, som lever helt almindelige liv. Altså vi snakker ikke om prinsesser og konger, eller en talende snemand, der hedder Olaf, eller en bil, der kan snakke, der hedder Lightning McQueen, eller whatever.
Altså det er helt almindelige mennesker. Ja, når man selv beskæftiger sig med almindelige mennesker i vest, eller i vestlig animation, 2 film, der kommer i hovedet på mig her, det er Prinsessen og Frøen. Hun er ikke prinsesse, hun er et almindeligt menneske, men der er en prins, og der er voodoo og alt muligt andet. Ja. Så der er noget overnaturligt, eller noget, der ligger ved siden af, eller for den sags skyld noget, nu er 2'eren næsten lige udkommet. Inside Out. Der beskæftiger de sig jo med en almindelig familie og en almindelig præ-teenage pige. Teenage pige. Men man beskæftiger sig ikke med hende, men med alt andet, hvad der foregår omkring og oppe i hovedet. Ja. Man fokuserer aldrig bare på personen. Og så kan det være, at personen er i en fantastisk verden, men de er jo altid 100% relaterbare og 100% menneskelige. Du kan altid sætte dig ind i deres situation og i deres livsverden. Ja, og plottet er altid rodfæstet i karakterens hverdag. Altså du får præsenteret hverdagen på en anden måde. Det er ikke, altså der sker aldrig jeg tror måske i mange af filmene, selvfølgelig ikke dem alle sammen, men i mange af filmene, så er konflikten aldrig ret dramatisk. Nej, altså den er rodfæstet i en hverdagssituation. Ja, altså Kiki, hun skal ud og have et arbejde og blive rigtig heks. Ja. I When the Wind Rises, han har et arbejde som ingeniør, og kæresten, konen er syg. Der tingene, de skal kunne forenes mellem karriere og det på hjemmefronten med et super dystert bagtæppe. Ja. På Goroso, ja, måske mere hvordan det er at være kriminel. I Whisper of the Heart, som er også en af mine yndlings Ghibli-film, der følger vi en pige, der skal finde sit kreative jeg og skrive en roman, ikke? Altså, og det er også meget hverdagsagtigt. Ja, lige præcis. Altså, jeg tror, jamen også både, altså, okay, Ponyo ligger lidt ved siden af, fordi det er mere hyggeligt, men stadigvæk, der er også noget hverdagsagtigt i den, og den, der måske ligger, er i og for sig mindst hverdagsagtig, er jo nok Spirited Away. Ja. Men alligevel skal hun have en hverdag til at fungere for sig. Ja. For at kunne komme videre. Men det der på en eller anden måde... Hvis man skal køre det sådan symbolisk der. Ja, men jeg vil så sige, at Spirited Away, og faktisk også den nye film, Drengen og Hejren, har det til fælles. Altså der er konflikten ligesom sat i gang af noget ret dramatisk. Altså de bliver vildt taget ud af deres hverdag ind i et parallelunivers. Altså det vil freak de fleste af os ret meget ud, hvis det skete for os, ikke? Ja. Men de er undtagelser, der bekræfter reglen, føler jeg. Præcis. Ja. Jo, det er det jo, fordi at de bliver taget ud af deres hverdag, men skal så leve i den hverdag, de bliver sat i. Ja. Ja, det er rigtigt. Ja, 100%. Så det er jo lidt altid det her med at få, jamen, det handler jo egentlig bare om det med at være et almindeligt menneske og et eller andet sted bare at overleve og få det bedste ud af den situation, man er i tit, faktisk. Ja, og ikke mindst overleve, men også bare leve, altså hvis den distinktion giver mening. Og nu kan det godt være, at det er fordi... Nej, vi er helt enige i, at der er en distinktion på det her med at overleve, og det her med at leve. Ja. Nu kan det godt være, at det er bare fordi, at jeg genlæste Sisyphos-myten med Albert Camus i går, at jeg tænker i de baner. Men jeg føler lidt, at det er det der med, at der er en erkendelse af, at for os mennesker, der er verden sgu meningsløs. Altså der er sgu ikke en helt stor fidus ved vores tilværelse, når det kommer til stykket. Altså jeg tror, det der kan gøre os lykkelige, det er sgu at finde det finurlige i verden og naturen omkring os, og også finurligheden i det der inde i os selv. Altså hvis vi eksempelvis tænker på Whisper of the Heart, ikke? Altså som jo virkelig er sådan en meget indadvendt rejse hovedkaraktererne på der, og finder værdien i at skrive lige pludselig, og finder ud af, at okay, jamen det er faktisk det der giver min tilværelse værdi og gør mig glad.
Og hvis vi ser på eksempelvis Totoro eller Prinsesse Mononoke, så er det jo i stedet for til en forbindelse til naturen. Så jeg tror, det er det der med, at naturen, ja. Og så Totoro, det er også, og Totoro, det er også det her med den evigt barnlige sjæl. Ja, det er det nemlig. Den gør nemlig meget det samme som Den Lille Prins, med at tale til børnene og sige, det er dig, der har det lange strå her. Det er dig, der kender fidusen til det der med at se det magiske i verden. Ved bare at se den for det er, som er det meningsløse tomrum, som tilværelsen er. Præcis. Ja. Hvem havde troet, man skulle sammenligne Ghibli og Albert Camus? Men det kan man åbenbart godt. Jamen, der er nogle ting, der bare træder igennem. Men jeg har sådan, jeg har jo genset, ikke alle, men i hvert fald nogle af filmene her, inden vi skulle i gang med det her, og jeg vil så også bare sige, jeg kan mærke, at jo, jeg har også næsten lige set Inside Out 2, fordi det er en ny film, og jeg elsker at se sådan noget. Men jeg vil så også sige, at jeg synes, at Ghibli kan noget andet for mig, lige så meget som det er comfort at se Ghibli. Lige så meget udfordrer det mig også stadigvæk. Ja. Hvorimod, jo, fair nok, der var der nogle emner og nogle ting, som der blev snakket om i Inside Out 2, som jeg også godt kunne relatere til og kunne se med, men jeg føler mig mindre udfordret og bare mere underholdt. Hvor med Ghibli, der føler jeg mig lige så udfordret, mens jeg er underholdt, når jeg sidder og ser dem. Ja. Og når jeg siger udfordret, mener jeg ikke, de er svære at se. Jeg mener det som i, at måden jeg tænker på, måden jeg reflekterer over ting på, måden jeg ser og anskuer ting på, bliver anderledes, når jeg ser en Ghibli-film kontra en Disney-film. Ja. Jeg tror, jeg ved ikke, hvordan du har det med det. Jamen, jeg tror for mig, der består magien i Ghibli, for at vende tilbage til den her episodes titel, i at det simpelthen bare er film, der er så ubeskriveligt smukke. Altså på alle ledere og kanter, kunst kan være smuk på. Altså det er smukt på den der sådan Roman Jakobsens-agtige, sådan meget skønne måde, men det er også smukt på den grimme måde. På den der vildt forstyrrende og vildt ubehagelige måde. Og så er de også bare smukke på grund af den måde, de behandler mennesker på med, og menneskelige oplevelser på med abnormt meget ømhed. Ja, fordi der snakker vi jo både klassisk, æstetisk smuk i udtryk, og vi snakker også smuk på den her perfekte, uperfekte måde at protraktere karaktererne på, og mennesker lidt på samme måde som Tom Waits eller Johnny Cash's stemme også er smuk, selvom de er vildt grimme. Ja, absolut. Det er den her sådan, at perfekt betyder ikke, eller det hvis vi sådan skal lege lidt med den del, som du og jeg kan som tidligere human, eller du er 100% humaniora, og jeg er kun halv humaniora. Men det her med, at det perfekte betyder ikke uden fejl. Det perfekte betyder, at det er det rigtige i situationen, og til de udtryk, det hænger sammen med, og til hvordan de spiller sammen, og hvad for en følelse det ender med at give dig. Så det er jo ikke, så er vi jo igen ude fra det her med, at det ikke er den klassiske vestlige forståelse af perfekt, hvor at det betyder en ting uden fejl. Men det perfekte ligger i, at det er den følelse, det giver individet, at der ikke er mere at komme efter. Ja, det er rigtigt. Og igen, så jeg føler også bare, at det indkapsler den menneskelige oplevelse
ret godt. Ja. Altså, det der med, at man skal... at man får mest ud af livet, hvis man lige, du ved, holder øjne og ører åbne, og faktisk ser, hvad verden omkring en har at byde på. Præcis. Ja. Og jeg tror, det var en, måske ikke visuelt, men i hvert fald retorisk, æstetisk smuk måde at komme til closing remarks Ja, på denne en eller episode. anden art konklusion. Ja, Ja. at Kasper og jeg er kvæg, vi er filmnørder blevet weeps for Ghibli-film. Ja. Så lige inden vi runder helt af, er der andre sådan japansk animation, altså anime, du kunne tænke dig at give kast med på grund af det her? Eller nu har du jo set Ghibli-film længe og sådan noget, så det er jo ikke det. Ja. Men er der nogle afkrog, du ikke har udforsket endnu? Jamen det er der bestemt. Jeg tror, at langt de fleste af dem har jeg ikke udforsket endnu. Som vi måske har nævnt i flæng, så har jeg jo et Crunchyroll abonnement. Ja. Og jeg har fået set nogle af de meget populære animes, eksempelvis Hunter x Hunter, Spy Family, som er en enormt sød anime. Jeg er ved at se One Piece, som har over 1000 afsnit. Hold da lige kæft, mand, der er meget at se der. Det blev man ikke bare lige færdig. Ja, dem bliver man nemlig ikke bare lige færdig med, nej. Og hvad har jeg ellers set af ting og sager? Jeg tror, det er nok dem, der har gjort størst indtryk på mig. Men jeg tror, der er ikke noget af det, jeg har set indtil nu, der kan helt det samme. Det må jeg bare indrømme. Det er der altså ikke. Jeg synes virkelig, at Ghibli kan noget. I den forstand. Ja, de er. Og jeg føler, at... jeg føler virkelig bare, at der er noget helt særligt over de fortællinger, der er i Ghibli-filmene. Som bare er en helt... De er bare en kvalitet for sig. Præcis. Og det tror jeg bare aldrig rigtigt, at en anime kommer til at hamle op med, fordi at når man laver en serie, som først og fremmest så er der ikke brugt lige så meget, eller nej, nu gisner jeg måske også bare, men jeg tror bare, at det bliver nok ikke set helt på samme måde som et værk. Det er to forskellige tilgange. Det er to forskellige tilgange. En lille, jeg ved ikke, om jeg skal kalde det for en anbefaling, eller måske nærmere en opfordring. En ting, du kunne prøve at kigge ind i. Jeg ved, den måske ligger den på Crunchyroll, men jeg ved i hvert fald, at den er tilgængelig på Filmstriben. Vores allesammens anden fælles gratis streamingtjeneste, alle danskere har adgang til, som er jo egentlig bibliotekets udlån. Der er der film, som der er baseret på mangaen Akira. Ja. Helt andet vibe. Dystopisk Tokyo. Men takler nogle mega tunge emner, takler nogle mega tunge ting, og er ekstremt brutal i dens visuelle udtryk. Men også igen synes jeg, at den har det her perfekte udtryk i meget af det, den laver. Ja. Det kunne være, hvis du havde brug for sådan at få lidt ondt i sjælen en dag. Så se den. Jeg blev introduceret til den i folkeskolen, fordi vi havde animeen eller mangaen på biblioteket. Ja, fedt. Det kan være, at vi prøver at tjekke det ud. Ja. Jeg tror, der hvor jeg egentlig selv har været tættest på at finde noget, der minder lidt om Ghibli, det er mere i japansk litteratur, hvor sådan en som Haruki Murakami jo nok mest kommer til... han er nok den, jeg tænker mest på. Men der er den store forskel jo også bare, at der handler det jo ikke om børn. Der handler det om voksne mennesker. Men præcis. Jeg føler, at fortællestilen, den får du lidt der. Og temaerne er også lidt sammenlignelige, men man bliver jo behandlet på en helt anden måde, fordi det handler om voksne mennesker.
præcis. Ja. Så ja. Men i hvert fald, hvis det ikke var tydeligt med den måde, som Kasper og jeg, vi snakker om det her på, så hvis I har abonnement på Netflix, i stedet for at så skrive Studio Ghibli inde på Netflix, så Google Studio Ghibli film, og så kommer den samlede reelle liste, nemlig i Netflix, og jeg tror få dem set. Ja, og jeg tror faktisk, at efter at Ildfluernes Grav og Drengen af Hejren også er kommet på Netflix, så tror jeg faktisk, at samtlige Ghibli-film er på Netflix. Det er ikke fact-checket, men jeg tror faktisk, at de er der alle sammen nu. Jeg skulle mene, at det var... og nu klikker jeg lige med mit tastatur her. Fordi Ildfluernes Grav, den manglede i lang tid, men den kom på Netflix sammen med Drengen af Hejren, tror jeg faktisk. Lad os prøve at se her. Studio Ghibli på Netflix. Hvis vi lige tager og så bare lige afslører her. Nu skal jeg faktisk bare lige huske, at jeg lige skal trykke der. Og så skal vi lige sige ja, og så skal vi gøre sådan der. Thank you, Flipnix. Lad os prøve at se. Yes, der ligger nemlig både Det Levende Slot, Min Nabo Totoro, Prinsesse Mononoke, Ponyo, Laputa, og som er en undertekst, jeg kan læse. Ja, Slottet i himlen, ja, hedder den. Kiki's Delivery Service, Pokoroso, The Cat Returns, Drengen af Hejren. Ariets hemmelige verden. Ja. Hjertesfisker til heksene. Den jeg ikke kunne udtale. Og yes, netop tilføjet Grave of the Fireflies. Når vinden rejser sig. Altså jeg tror det passer med at det samlede Ghibli bibliotek ligger tilgængeligt på Netflix. Ja. Så det er bare med at komme i gang. Som jeg kan se det. Ja. Og men sådan også lige den aller sidste bemærkning, bare lige sådan, at vi er jo vant til, der er jo nogle af dem, der selvfølgelig er på den længde, men en ting, der faktisk er værd at sige, det er, at de fleste af Ghibli-filmene jo faktisk er set med vestlige øjne, så de er jo faktisk lange. Nå, synes du det? Nej, set med vestlige øjne, fordi en klassisk Disney-film 90 minutter. Ja. Flere af Ghibli-filmene er jo 2 timer. Ja. Det er rigtigt. Men det vil jeg jo næsten, efter vi fik Oppenheimer forrige år, der vil jeg jo faktisk næsten kalde det for en kortfilm. Ja, det er jo det. Fordi at okay, Totoro, den er på de der 90 minutter, og det er Ponyo også næsten, men Prinsesse Mononoke over 2 timer. Kiki næsten 2 timer. Ja. Så det er jo så lige det. Men lad det være de closing remarks med, at selvom at de måske i princippet lige er lidt længere end en standard Disney-film, dyk ned i verden og blive betaget af the vibes. Ja, the vibe, ja, lige præcis. The vibes, som er det, der gør Ghibli lidt mere magisk, eller Ghiblis film lidt mere magisk end andre animerede film. Ja, lige præcis. Det synes jeg, det er godt. Et godt lille en god afrundingsbemærkning. Ja. Så tænker jeg ikke, at der er andet at sige, end at tak fordi vi lyttede til os, der ramblede om Studio Ghibli. Og vi håber, at det har givet jer lyst til at se nogle af filmene. Vi ses igen om 14 dage, og indtil da, så må I bare have det super duper dejligt, og husk at drikke noget vand. Ja. Bye.